Okay gutter, så det vi skal i dag, det er måske noget, som vi ikke helt plejer at gøre. Eller det er det jo egentlig, fordi vi er jo egentlig ikke vant til at lave quizzer her på kanalen. Men altså det vi skal i dag, fordi i dag der skal vi prøve at gætte de 100 højst rated spillere i FIFA 21. Og det kan I se, der har vi altså her på skærmen i dag. Den bliver dog lidt nem, altså vi har 12 minutter til den. Jeg skulle til at sige 12 timer, fordi der står timer deroppe. Men vi har altså 12 minutter til den her, hvor vi skal gætte de 100 spillere. Men som sagt, så får vi lidt hjælp i, at man kan se alle holdene. Man kan se deres position og rating, så vi får allerede et lille hint her i starten af videoen. Jeg skulle have sagt starten af quizzen der, men selvfølgelig så vil det være nemt nok, hvis vi bare kan få lov til at søge sådan noget, men bare rolig, det kommer vi ikke til. Jeg ved godt, det her det måske er noget, vi ikke helt laver, og jeg håber ikke, det her det bliver alt for kedeligt, men jeg vil da sætte pris på, hvis jeg lige vil give videoen et like og subscribe. Jeg gad egentlig ikke bare ikke lige at spille FIFA i dag, så jeg tænkte, ved I hvad? Det her det er en løsning, der måske stadigvæk også godt kunne være sjov nok at prøve, fordi I kan også spille med her. Jeg kommer til at efterlade et link ned i beskrivelsen, hvor I også kan trykke ind på det her, og så må I meget gerne skrive nede i kommentarerne, hvor mange I egentlig fik rigtigt i den her. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi er ved at være klar. Vi har de 12 minutter her til at gøre det. Jeg tænker ikke, jeg kommer til at klippe alt for meget her, fordi det kan godt være, at der måske kommer til at være nogle steder, hvor jeg ikke siger så meget måske. Men alligevel, altså tror jeg sikkert bare, at jeg snyder. Men jeg tænker bare, at vi giver det forsøg. Vi trykker bare play quizzer, og så kan vi skrive navne på spillerne heroppe. Og den første, det er Messi, og det er så heldigt, den skriver dem bare selv ind, så der er ikke så meget der. Jeg putter allerede nøgen der. Men jeg tænker, at det der ville være nemmest, det var, hvis vi tog det op fra og nedad. Så spørgsmålet bare, jeg tænker nemlig, min største bekymring her, det bliver nok, at jeg ikke kan stave til alle spillerne. Det vil faktisk være lidt nederen. Men nu prøver vi bare her Van Dijk, PSG igen her, det må være Mbappe, strålende Salah. Jeg tænker, at vi kan nok godt få de første sådan 20 rigtige, det burde vi godt kunne være i stand til i hvert fald. Ellers så er det måske lidt pinligt. Spændt på, hvor mange United-spillere, der kommer til at være her. Prøv at se, Alisson, det er faktisk en af dem, jeg er lidt i tvivl om. Alisson, der, strålende, okay, Faran. Oh, han var, okay, han var allerede der, okay, det må være Sergio Ramos, så. Strålende, okay, en angriber, Aguero. Han er faktisk stadigvæk 89 rated, det har jeg faktisk ikke regnet med. Okay, fair nok, Benzema. Det burde gerne være FIFA 21 ratings, det står der i hvert fald heroppe, FIFA 21 ratings. Jeg har ikke selv tjekket, fordi altså, vi er jo egentlig lidt snyde, ikke? Men Casemiro, men det burde i hvert fald være rigtigt, alle dem her. Ellers så er det virkelig en scam. Courtois, er det sådan der, man står til ham? Er det bare sådan noget Courtois? Sådan der, det var sådan der, okay. Strålende Kimmich. Det skal nok også passe, måske. Jeg ved det ikke helt. Men, det var Modric, så må det være Kroos, der her. Okay, ja, vi er jo ikke helt væk lige nu, vi ikke sige. Vi er ikke helt væk. Venstre wing Bale, eller hvad? Nej. Venstre wing for Real Madrid. Det er jo ikke Ronaldo. Åh nej. Asensio, nej. Venstre wing for Real Madrid. Okay, den springer vi lige over, for det er en af grunden, så kan jeg ikke lige se, hvem det er, det skulle være af en af grunden. Venstre wing, jeg skal lige lade være med at tænke på den, fordi ellers så kommer vi aldrig videre. Okay, Chelsea, det må være Kante. Så hvor mange er vi på lige nu? Okay, det kan vi ikke engang se, hvilken en vi er ved. Vi har 27 rigtige indtil videre. Så det var da altid noget. Så jeg forventer nok, at de fleste af I kommer nok til at gøre det lidt bedre end mig her. Og Koulibaly, yes, okay. Det var en af dem, jeg ellers var klar på, at jeg ikke kunne stave til. Lazio striker, Immobile. Ja, okay. Aubameyang. Okay, der kunne godt forekomme lidt problem her. Aubameyang. Ja, nej, okay. Det er i hvert fald Aubameyang, det der, ikke? Hvad hvis jeg bare skriver Pierre-Emerick Aubameyang. Okay, på den måde, men hey, vi fik ham, så det var da altid noget. Fernandes, hey, den første United-spiller. Let's go. Right wing, Di Maria. Let's go. Dortmund, højre midt, Sancho. Så jeg håber ikke, det bliver alt for kedeligt igen. Det undskylder jeg, hvis det bliver, men sådan er det jo. Nej, angriber derfra. Hvem har de angriber? De har Diego Costa har de som angriber. Atletico Madrid angriber. Og det værste er, jeg ved bare, at der er mange af jer, der så skriver, at det er ikke Joao Felix. Er det Joao Felix? Nej, han er center forward. Angriber.
Jeg har tabt dig, det er jeg slet ikke med på, hvem det er. Trent, kan jeg ikke bare skrive Arnold? Der er Trent Alexander-Arnold. Barcelona, det er Griezmann. Men der kommer 100, uden tvivl til at være folk, der skriver, at eller der, I kommer til at sidde og råbe af, at det er en anden, som jeg bare ikke gætter. For eksempel Manchester City her. Hvad har de? De har Ruben Dias, de har John Stones. Laporte, det er Laporte, selvfølgelig det er Laporte. Pimenta Calcio, målmand. Jeg ved ikke, hvordan man stavet til Chesney. Chesney. Ah, det ser altså ellers rigtig ud, det der. Hvad hvis jeg bare skriver hans fornavn? Ej, vi fik ham! Okay, ja! Yeah. Let's go, Chesney klaret. Firmino. Så hvad vil være acceptabelt her fra min side? Jeg vil nok være tilfreds med en, hvad hedder det? Det var så ikke mange, som var et højre wing. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Bernardo. Er det sådan her? Oh nej. Hvad hvis jeg bare skriver Silva? Okay, så fik vi den lige 3-4 ind der. Jeg tror en 80'er, den vil jeg nok være tilfreds med. Men damn, okay, vi har allerede brugt 7 minutter her. Liverpool, det er Robertson. Og Liverpool igen, det er Fabinho. PSG målmand, er det Navas? Det kunne det godt være. Er det Busquets? Busquets, det var det. Pimenta Calcio, centralbak. Er det Chiellini? Chiellini. Jeg har, den her, den driller mig altid. For jeg har prøvet at tage dem her før, altså i FIFA 20 sådan, hvor Chiellini han var deroppe. Der har jeg aldrig kunne gætte ham. For jeg kan aldrig huske, hvordan man stager til hans navn. Loris. Han igen, Giorgino. Giorgino? Chiellini altså? Giorginio? Jeg ved ikke, hvordan man stager til Chiellini. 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 Okay, vi fik ham. Dejligt. Okay, strålende. Müller. Leicester, det var de. Uden tvivl. Endnu en United-spiller. Pogba. Vi skal have alle United-spillere, så vil det i hvert fald være pinligt. Er det der De Jong? Det var ikke De Jong. Central midtbane fra... Vi har haft Busquets. De Jong har vi haft. Er det Arthur? Arthur? Okay, hvordan? Det er nok ikke Arthur, så... Hvem fanden har de så der? Okay. Ham springer vi lige over. Nå, okay, det var fordi, det var en PSG midtbane. Ja, okay. Ferrati? Sådan der, vi fik ham. Okay. Det er fordi, det var en PSG centralbak. Okay, sådan der. Piqué. Er det Gomez, han stavs? Jo, Alejandro Gomez. Henderson? Jeg tror næsten min største, det vil være, at vi ikke når at klare det. Den der Real Madrid venstre, Hazard, det er derfor, det er Hazard, what the fuck. Jeg havde ikke glemt, at han var transferet, det var nok derfor. Carvajal, den fik vi der. Dortmund, centralbak. Hummels. Yes, den fik vi. United, det ved i hvert fald, det er De Gea. Vi ved da i hvert fald, at United centralbak, det er De Gea. Eller målmand, ikke centralbak, vi snakker om. Venstre bak der, det er Alba. Borussia Gladbach, det er Sommer. 86 rated, det tror jeg faktisk ikke, han var alligevel. Og højre midt derfra, det er ikke Sane, men han er her alligevel også, ja. Højre midt derfra, Gnabry? Det var Gnabry, okay. Central, Marquinhos. Yes, Inter striker, Lukaku. Liverpool central, midtbane, Thiago. Chelsea offensiv, er det Havertz? Og Lazio, er det Savic? Det var ikke Savic. Eller han var der også, men det var ikke Savic. Jeg kan ikke lige huske, hvem de har, så vi går bare lige hurtigt videre for, og vi vil lige prøve at se, om vi kan få lidt flere her. Depay, AC Milan, Donnarumma. Den fik vi der. Chelsea offensiv midt. Havertz havde vi. Ziyech. Den fik vi der. Dortmund, det er ikke, jo, det var Royce. Chelsea angriber Werner. Liverpool, har de, hvor mange centrale midtbane har de? Vi havde Thiago, ikke? Wijnaldum. Wijnaldum. Altså, ja, den fik vi der. Okay, Pimenta Calcio, endnu en. Det er ikke Bonucci. Hvordan har de her centrale? Jeg kan ikke huske alle deres centralbacks. Ricardo. Der er Pieter, okay tak. Barcelona, Pjanic, det er en af dem de har.
Super dejligt. United venstre midt. Er det Rashford? Okay, Rashford han er med. Okay, nice. Villarreal. Er det ham der er Trigoyes eller sådan noget? Trigoyes. Jeg ved ikke hvordan man skriver ham. Inter central back. Okay, lad os bare lige prøve at se om vi kan nå at få nogen her. Arsenal, det er Leno i hvert fald. Napoli central forward. Vi havde en Signe, ikke? Jo, vi havde en Signe. Hvem fanden er det nu? Den anden er, det kan jeg ikke huske. Leipzig målmand, det er Gulashi. Er det bare Gulashi? Nå, okay, jeg tror lige, jeg ikke kunne stave til ham. Spurs, er det Alder Virl? Virl? Hvad hvis jeg bare skriver Toby? Det virkede ikke, okay. Walker har vi der. Dortmund angriber central. Ja, er Eriksen med? Oh, hey, Eriksen. Cagliari centralbak. Ingen idé der, hvis jeg skal være helt ærlig. PSG angriber. Icardi. Let's go. Okay, Spurs centralbak. De har Toby Alderweireld. Er det Sanchez? Det er heller ikke ham. Hvem var den næste af de helt store der? Atletico Madrid angriber. Det er ikke Morata. Nej, hvad fanden er det? Det er næsten pinligt, at jeg måske ikke ved, hvem det er. Ingen idé, at Atletico Madrid angriber. Så mangler vi Villarreal Inter. Vi fik over de 80, som jeg forventede, men lad os lige prøve at se. Kan vi ikke lige... Napoli, det er ikke Insigne. Hvem fanden? Der er en anden god spiller, de har. Ingen idé. Fiorentina Calcio. Det er ikke Bonucci. Nej, for ham er de jo solgt, så det er jo nok ikke... Jo, det var på Nucci. Ja, men fair nok, okay. Det er sgu da FIFA 20 spiller, så alt det her næsten alle sammen, jo. Cagliari centralbak. Ingen idé der. Alexandro, den kan vi da lige hurtigt få ind. Det der er gratis point næsten. Næsten. Striker der. Er det... Haaland? Okay, den burde jeg også godt have vidst. Okay, vi mangler 11 mere. 11 mere. Lazio central offensiv midtbane. Og det er bare, når man ser dem bagefter, ikke? Og så tænker man bare, nå ja, selvfølgelig, mand. Okay, gud. Hvor der var mange af der sidder og skriger ind lige nu. Villarreal, central midtbane. Det er ikke ham, der Trigoris der. Hvem fanden har de ellers? Jeg kan ikke komme på, hvem de ellers har. Har vi andre heroppe lige, vi mangler? Nej. Jo, det var den, vi kiggede på før, som vi heller ikke havde nogen idé om, hvem var. Leipzig havde vi, Man City. Fernandinho. Rodri, det er Rodri, det er Rodri så. Der, okay, vi fik lige en mere, så mangler vi 10 mere. Kan vi lige hurtigt komme på en? Umtiti. Samuel. Er det ikke Umtiti, det der? Umtiti. Okay, jeg ved så ikke, hvordan man staver til Umtiti, eller hvad? Er det ikke Umtiti, det der? Hvad fanden har de ellers så? Nej, vi når det ikke, Så Ul, vi skal også skrive Ul. Det var Koke der alligevel. Okay, lad os se. De ligger selvfølgelig Luis Suarez. Jeg havde fuldstændig glemt, at jeg havde solgt ham. Cagliari-spilleren, hvad fanden var Cagliari-spilleren? Mertens, det var ham, selvfølgelig. Hvad var det der? Godin, han var flyttet til Cagliari. Okay, Luis Alberto, den kan jeg godt acceptere. Godin kan jeg også godt acceptere. Tobi Alderweireld, vi sad og skrev Alderweireld, så... Den er sådan lidt. Suarez, den skulle jeg huske. Dilekt. Jeg tænkte slet ikke over, at Dilekt han var en spiller. Paero. Den... Jeg vil egentlig sige, at alle undtagen Alderweireld, den er egentlig godkendt. Og så selvfølgelig Suarez skulle jeg huske. Dilekt skulle jeg egentlig også bare have tænkt på. Men jeg ved godt, det måske var en lidt nederen video og sådan noget. Men den blev okay lang. Og det var egentlig bare for, at jeg også lige kunne få noget ud her på en fredag. Igen. Tag det gerne selv quizzen, subscribe gerne til kanalen, vi lægger normalt sådan FIFA-content op og sådan noget, og jo, mange tak fordi I gør sig med, hej hej.